Hej, Kim Øksle fra hypnotiseret.dk her. I dag vil jeg tale om fobier, og allerførst vil jeg lige forklare, hvad en fobi det er. En fobi det er en form for angst, altså frygt for noget meget bestemt. Så det kan være en frygt for eksempel hunde eller bier, eller det kan være en frygt for en situation som for eksempel at flyve. Så flyskræk det er en form for fobi. Og det er altså en frygtsituation, en angst, som man kan have, som er helt forfærdelig, når den sker. Jo mere man bliver presset til at være i nærheden af det, man har en fobi overfor, jo stærkere vil man reagere. Så hvis du forestiller dig at to magneter, du presser mod hinanden, så til sidst så den her modstand, hvis de magneter de vender mod hinanden og faktisk frastøder hinanden, så til sidst den modstand er så kraftig, så hvis det kan være fuldstændig umuligt, og få presset magneterne sammen. Og sådan er det også, når man har en fobi. Jo tættere du kommer på den situation, hvor du har fobien, jo mere reaktion vil du have. Og det er sådan de typiske kamp, eller flugt, eller luk ned reaktioner, som du vil få, som er helt naturlige reaktioner. Det er den måde, vores hjerner og nervesystem får os til at reagere, når vi er tæt på noget, som vores krop opfatter som en trussel. Så det er altså en helt naturlig reaktion, du har, hvis du oplever stærk, stærk angst og frygt. Du kan også blive vred, hvis du presses ud i de her situationer eller tæt på det, du har en fobi overfor. Så du skal på en måde være glad for, at dit system reagerer, som det gør. Fordi det betyder bare, at det er helt normalt og helt naturligt. Det er måden, din hjerne og din krop beskytter dig på. Det, der selvfølgelig ikke er naturligt, det er, at mange har en fobi over for noget, som ikke er farligt. Så hvis man har en fobi over for danske edderkopper, de er jo ikke farlige, men alligevel så er frygten og den reaktion, at man har, helt forfærdelig. Og det kan også være helt andre ting, man kan have en fobi over for. Og nogen kommer til mig med en fobi, som de faktisk er lidt flove over for. Det kan være en fobi for ens egen navle. Altså, det er også en helt almindelig fobi, og det er jo helt forfærdeligt, fordi man kan ikke flygte fra den her navle, eller det at se på andres navle kan være helt forfærdeligt. Og for mig er det jo ikke, det er jo ikke flovt eller latterligt eller noget, fordi for mig at se, der er det en helt naturlig reaktion, men det er et eksempel på, at ens hjerne simpelthen har fået den misforståelse af den her ting eller en bestemt situation, er farligt, er en trussel. Og det er det, vi kan ændre på. Fordi det er ikke meningen, at man skal rende rundt med en fobi resten af livet. Den kan heldigvis ændres fuldstændigt. Altså en fobi er netop noget, hvor man fuldstændig kan fjerne det, der udløser fobien inden i en selv. Fordi det er en misforståelse. Det er noget, man har lært på et tidspunkt. Så det er en god nyhed. Så det handler om i hypnose, det er egentlig at bearbejde den oplevelse, og så ændre, lave en ny indlæring af, at det her, det er ikke farligt. Og det lærer man altså ikke bare ved at udsætte sig for det, altså det, man kalder eksponering. Det er ikke en god metode til at bare udsætte sig for det, og så faktisk få det værre. Så det handler om at under trygge rammer, og opleve, at den her oplevelse af frygt eller angst, den forsvinder. Og det er den måde, jeg arbejder med angst og fobier og stress i øvrigt også på. Det er ved at arbejde med de her reaktioner, som vi har under hypnose. Hypnose er bare en af de metoder, jeg bruger. Jeg bruger også en masse andre teknikker, for eksempel til åndedrætsteknikker eller hvad hedder det, forskellige krop-sind-teknikker til at skabe enten energi eller afslapning i kroppen. Og det er noget af det, der faktisk kan rykke rundt på meget kort tid. Så i nogle tilfælde, når jeg og mine klienter rammer rent på, så kan vi jo få fjernet sådan en fobi 100% i første session. Andre gange, så tager det lidt længere tid. Men det er altså ikke meningen, at du skal gå her med mig 10 gange. Som regel, så ser jeg folk ganske få gange. Men det er altid en god idé at mærke efter, når man kommer hjem, hvordan har ens forhold til det, man tidligere har haft en fobi for. Hvordan har det ændret sig? Det kan også være, at det kommer ned i et niveau, der er helt tåleligt. Altså, jeg har for eksempel et tåleligt forhold til edderkopper. Jeg har ikke lyst til at blive sådan en, der elsker at have edderkopper kravlende rundt på mig overhovedet. Fordi jeg tænker også, at der er noget naturligt i,
at man er lidt skeptisk over for ting, der kravler rundt på en. Men jeg har et naturligt forhold til edderkopper. Så ja, hvis der er en edderkop, der kravler rundt i mit hus, jamen så har jeg ikke noget problem med det som sådan. Altså, det er en fin og naturlig reaktion. Og det er også det niveau, jeg typisk vil gå efter, hvis du har en fobi. Det kan være, at du har en fobi over for bier, for eksempel. Og jeg nyder da ikke at blive stukket af bier, for eksempel. Så jeg flytter mig eller vifter dem væk, men jeg har ikke nogen frygtreaktion. Så det er bare det at få reduceret det til et tåleligt niveau. Mange fobier, det er jo noget meget specielt, som man sagtens kan undgå. Så hvis man har en fobi for noget, man sjældent kommer ud for, så kan man jo sagtens lære at leve med det. Men det kan også være rigtig irriterende, at man skal tage hensyn til den her fobi her. Og derfor kan det være rart at få det ud af ens liv, også fordi man tit bruger en masse energi på det. Altså et eksempel er, hvis man er bange for at flyve, så kan man jo altid bare tage på bilferie, men man kan være voldsomt irriteret over, at man ikke har de muligheder. Det kan også være, at man har et job, hvor der er nogle bestemte situationer, man faktisk har en fobi overfor, hvor det pludselig kan gå ind og blive truende for en, at man ikke kan undgå det her. Og så kan det være meget akut, at man er nødt til at få behandlet sin fobi. Men uanset om det er et irritationsmoment eller noget, der virkelig generer dig i din dagligdag, så tænk på, at en fobi er altså ikke noget, man skal leve med. En fobi er noget, der kan fjernes, fordi det er så specifikt. Derfor er det forholdsvis nemt at få skabt en ændring, en ny indlæring i hjernen og få fjernet den her fobi. Så hvis du er interesseret eller kender nogen, så skriv eller ring til mig og læs mere om, hvordan jeg arbejder her på min hjemmeside. Og kontakt mig endelig, eller book en tid, hvis du er klar til at få fjernet en fobi nu her.